Dette er endnu en udgave af Kvartibold Indersiden fra Algarve i Portugal. Indersiden er Kvartibolds faste format, hvor vi kommer lidt tættere på det FC Københavnske univers og miljøet omkring det. Denne podcast er lavet i samarbejde med Tre, som gør det muligt for os at producere en masse FCK-relateret indhold til jer. Skal du på skiferie eller måske udenlands her i vinterferien, så overvej at skifte til Tre og deres Freelike Home abonnement. Så kan du nemlig tage alt din data med på rejsen, uden at det koster ekstra, eller ja, fuldstændig ligesom vi gør. Vi har denne her gang besøg af en af vores fantastiske islandske drenge, nemlig Hákon Haraldsson. Og først, Hákon, så varmer vi dig lige op med tre spørgsmål. Vi ved, du nogle gange skal varmes lidt op, når det er pressen. Hákon, hvem er verdens bedste fodboldspiller? Lige nu, eller? Mbappé, må jeg sige. Mbappé? Ja. Når du går ud i København, hvad er dit favoritsted to be, når du ikke er på tieren? Parken. Det svar tror jeg, der er mange, der går ud og tager. Hvis nu, Hákon, at du skulle være en af dine holdkammerater i en dag, hvem skulle det så være, og hvorfor? Jeg vil gerne være Elias og sige, hvad fanden han laver, når han kommer hjem. Så Elias Jæler ville være det oplagte bud. Ellers kan man sige, Hákon, du er kommet til fra Island og Akranes, er det rigtigt? Ja, Akranes, ja. Akranes, ja. Yes. Ja. Kan du fortælle lidt om, hvordan din opvækst var i Island? Jeg spillede i Akranes i mange år, og startede, når jeg var 4, tror jeg. Så jeg har spillet i mange år der, og Akranes er en meget, meget fodboldby. Hvor der, altså, hvis første året går det godt, så er alle glade i byen, og så alle folk er glade. Men når det er dårligt, så er der dårlig stemning over det hele. Og så har jeg altså vokset op. Mine forældre er begge to spillet på landsholdet. Og mine søskende spiller alle fodbold også. Så det er meget sådan en fodboldfamilie. Ja, så du har mærket, kan man sige, den her støtte fra starten har også været naturlig for dine forældre, fordi de vidste, hvad det var, du skulle gå igennem. Ja, lige præcis. Ja. Fordi jeg hjalp mig meget, sådan når jeg kom herover. Men Hákon, hvordan var det så pludselig at forlade de her trygge omgivelser, flytte alene til et fremmed land, en anden kultur, og forlade den her familie og venner? Ja. Det var selvfølgelig svært i starten at forlade familien og venner, ligesom du siger, og det er ikke normalt, altså 16 år, at flytte i andet land. Men min mor flyttede med mig, så hun hjalp mig meget med at komme ind i tingene og hjælpe mig sådan bare med alt. Men jeg synes, det var nemt at komme ind i klubben, fordi klubben altså, tænker godt om deres spillere, og spillerne i U17 var... Altså, nogle gode fyr, hvis man kan sige det. Hvad er egentlig den største forskel på at bo Island versus Danmark? Det er bare sådan, selvfølgelig er der sproget og anden kultur, og altså, det er lidt nemmere for mig at bo på Island, fordi jeg er jo nu bare meget bedre på Island end dansk. Men det er bare sådan kulturen, og det er alt sådan meget større her. I Danmark, København er meget større end min gamle by. Der var kun 7.000 eller 8.000 borgere, så det er noget andet. Du var selv inde på det før, omkring det der med, når man kommer til. Hvad gør FC København egentlig for at hjælpe jer udenlandske spillere? Især jer, der kom i ungdomstiden også, og sørge for, at jeres hverdag fungerer ud over, når I er til fodbold? De passer bare på dig. De snakker til dig hele tiden, og de er ikke, de siger bare, at du skal ikke være bange for at komme til dem, og hvis du har et problem. Og så hjælper de meget mig med lejligheden og alt sådan der ting, sådan små ting som praktiske ting. Ja, lige præcis, som gør man, så det bliver nemmere at bruge. Jeg har set dig spille rigtig mange U19-kampe. Nogle gange har det virket som om, at du ville gerne lægge dit spil op på et meget, meget højt niveau. Og når det så mislykkes, så blev du vred på dig selv. Er det også noget, du selv har været opmærksom på, eller er jeg helt skæv på den der? Nej, jeg synes, det har været bedre nu. Ja. Men altså, særligt i starten, så var det sådan,
var jeg meget red, kan man sige det, ja, på når jeg lavede fejl, og det kan man ikke, man bliver bare nødt til at komme videre. Så. Men hvordan kommer man videre? Hvordan træner du den del? Hvis du har nogle træner, som skriver på dig, så hjælper det. Alfred i U17 og 19, han gjorde det meget, og det hjælpede, men du skal bare sådan, ikke tænke for meget om fejl. Du skal bare have det heroppe, du skal bare videre, og det er bare heroppe, som det gælder til dig. Pludselig så rykker du op i A-truppen, du får spilletid, du bliver stærkt medvirkende til, at vi vinder DM med afgørende scoringer. Kom det lidt bag på mig, at du blev en profil så hurtigt? Ja, det synes jeg faktisk. Det var ikke, siger man, halvanden år siden, når jeg startede op i første årstruppen, så kunne jeg ikke sige, at jeg var her i dag, sådan, hvis man kan sige stor profil eller sådan okay profil. Det synes jeg godt, man kan. Ja, okay. Men det kunne jeg ikke sige, og jeg er meget glad, at jeg er kommet den her vej. Hvis man så lige går tilbage til den her tid der på Island, da du løb og spillede bold, var Champions League den ultimative drøm for dig dengang? Ja, det er det for alle drenge, tænker at spille i Champions League, den største liga i verden. Og det var en kæmpe oplevelse at spille der og også lave mål. Ja, fordi du blev topscorer. Ja, topscorer. I hele her. Så hvad var fornemmelsen inde på banen? For jeg tænker, nu har du adopteret et Superliga-niveau, men hvordan var fornemmelsen inde på banen, når du lige pludselig løb mod nogen, kan vi godt sige, er verdens bedste fodboldspillere, i forhold til din egen præstation at være med på det niveau? Ja, når man spiller mod de der spillere, så ser man godt, hvorfor man ikke lige så god som dem. For de laver bare ikke nogen fejl. De der, altså Rodri og KDB og alle de der spillere, det var sindssygt, særligt på Etihad, så var det umuligt at spille mod de der. De laver ikke fejl, og alt ligger perfekt på rigtig fod, og alle vendinger og sådan der, og skud. Det var bare perfekt, så kan man sige. Altså. Så det er så det, du kan se, det er sådan det næste, du skal lægge på for at komme. Ja. Efter min mening spiller du et ret stærkt efterår, men du får ikke scoret så meget, som du håber på, tænker jeg. Er der noget tidspunkt, hvor det egentlig de manglende mål der kommer til at påvirke dig lidt, eller hvordan var det? Der var sådan mere bare holdkommandanten, som siger til mig, at jeg bliver nødt til at komme lidt i gang. Fordi, hvem er værst til mobningen der? Det er de alle, men mest sådan Klaasen og Falk og siger til mig, at du bliver nødt til at lave mål. Isak også nogle gange, men så kom der to der i streg, Dortmund og Lyngby, og så det var sådan, det var en dejlig følelse at få bolden i målet igen. Hvilke facetter nu at vinde på det der med Champions League, men også i generelt, skal du til at lægge på, før at du skal være klar til den helt store verden og de scener, som vi har været ude på? Hvilke ting skal du lægge på i dit spil? Ja. Jeg synes, jeg skal sådan mest bare spille sådan mere consistent i mine præstationer. Og selvfølgelig altså, er der nogle ting, vendinger og hvornår jeg skal afsted og hvornår jeg skal bare spille tilbage og holde lidt i bolden og sådan de der ting. De skal sådan ikke sådan dumme fejl, som giver det andet hold bolden sådan der ting, så, synes jeg. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi ikke er partierne i dag. Vi er på træningslejr her i Portugal. Hvem bor du på værelse med? Jeg bor selvfølgelig med Isak. Med Isak. Og et hus med Marco, Clem, Valde og Elias. Hvad laver I for ikke at kede jer, fordi der er mange timer, hvor I ikke træner? Det er faktisk ikke mange timer, som vi træner ikke. Nej. Ja, vi træner hele tiden, eller de sidste to dage i hvert fald. Men vi kiggede på darts i går, og så kiggede vi meget på fodbold og spiller lidt spil. Vi keder os ikke noget. I har tre kampe hernede. Ja. Derefter skal I forsvare DM-guldet i foråret. Hvis du må pege på én ting, der gør, at du tror, at det er FC København, der vinder her til foråret, hvad skulle det så være? Hvis vi vinder mod Silkeborg første kamp, det giver os meget, hvis vi vinder den kamp og sådan vinder ind i foråret. Den vi bliver nødt til at vinde. Har kun et sidste spørgsmål. Er du blevet forelsket i København og FC København, så du egentlig på mange måder ser den her klub som din klub? Ja, det kan man sige. Jeg har spillet her i 3,5 år, så jeg må sige, jeg elsker klubben og alle de fans og alt som er omkring klubben. Den er meget professionel, den her klub, og så det kan man sige.
Hakon, her hos Kvartibold, der ser vi dig som en af de klart mest spændende spillere i København. Tak for din tid og held og lykke. Tak for det. Godt. Tak.